Master, du skal tættere på, hvis jeg skal stå der. Okay, 2 sekunder. EFK. Jeg tror, jeg henter man sorter om lidt. Nå, i B, hvor er det så, der er PvP, hvor der er ikke PvP? Der er sådan nogle røde uld. Inden for de røde uld, der er ikke PvP. Det vil sige... borger. Inde i minerne? Nej, der er ikke PvP i minerne. Nej, okay, kan og så, Suppekøkkener er der heller ikke PvP. Og der er heller ikke PvP i shoppene. hvad med fiskedam? Der er heller ikke PvP. Jeg har aldrig brugt den. Den er ikke værd at bruge. Hvor gik Master hen? Det er jo til at få en andre ting, kan du bruge den. Hvis nogle bøger op. Enchanted ting. Du kan for eksempel sådan noget, en Efficiency 3 bog eller noget, man kan finde. Kan man finde det, når man fisker der? Ja. Hvor gik Masterklumpen hen? Så er det jo på en måde det, var. Han er FK, tror jeg. Nå. Men nu skulle du ikke blive bandet, vel? Nej, jeg prøver det, hva'? Ja, det er jo rigeligt til et band allerede. Det er fint. Tak fordi du var med, men I hvad for noget? i min lille video. Har du filmet, at jeg prøver at bukke? Det har jeg i hvert fald, og det er også mere end rigeligt til bandet det der. Du ved godt, at jeg ikke engang har smadret døren en gang endnu. Jeg har stoppet inden den har smadret, og jeg har også selv filmet det. Det er meget muligt. Det har du så ikke, for jeg har det på optagelse. Jamen, jeg har det også på optagelse. Det var fint. Man kan til gengæld se på min optagelse, at din hånd blev med bevæge sig. Nå, okay, det må være nogle falske optagelser så. Nej. Men har du slukket din? Hov, undskyld. Master, har du slukket? Nej, jeg har ikke slukket min. Nå, okay, det er fordi jeg slukker først min, og du slukker din. Hey, Isman, når du bruger ekstra inde på Kofse, kan du huske, at du vil lave sådan en film med det, hvor du sådan fortalte, at han brugte hack og sådan noget. Ja. Så Optog kom du du til sådan en Ja, den ligger også på YouTube. Send lige link. god sæk. Nej, jeg sender ikke link. Hvem videoer hvem? Isman. Mig, der buster mig selv i X-Ray. Han klikker F5, og så sidder han der og bruger X-ray, mens han... Oh my god, man. Okay, nu gider jeg ikke optage mere. Men jeg prøver i hvert fald ikke bug, og det kan man også se på den her video. Så.